krydsel i forbindelse med Kommune-Kujalleqs kommunevalg. Sydgrønland bliver jo anset for at være spisekammer for Grønland, på grund af de vejrlige og de forskellige faunaer, der er her omkring. Men de virkelige omstændigheder og lignende, det kommer vi ind på. I dag skal vi have en debat, at vi står her sammen med kandidaterne, og velkommen til. På grund af coronaanvisninger, fordi at vi skal følge den, så er der kun mulighed for, at der er 87 personer herinde i salen, men der er stadigvæk pladser her i salen, og I er velkommen til at komme forbi, og der er stadigvæk mulighed for at deltage her i lokalet. Vi kommer til at tale om sociale problemer, erhvervsudvikling og uranholdig mineaktivitet. Børnetalsmanden har været inde på, at der er en del misrøgt af børn, og det er stigende antal. Og børnetalsmanden er inde på de her områder ved at forklare således. Sådan som jeg kan se det, så er det meget ængsteligt for mig at se, at der er så mange børnefamilier, der har problemer og henvender sig til det sociale område, og de henvender sig også til MEO. Det er mere og mere synligt, at der er fattigdom, og der er rigtig dårlige forhold for børnene, og det er også en stigende antal misrøgtede børn, der er tale om. Jeg mener, det er mest vigtigt her at se, at det ser ud som om, at i Sydgrønland, så er det mennesket, at man glemmer. Og jeg er også utrolig der er flere og flere sociale problemer. Hvem vil tage imod først og komme med nogle kommentarer? Jeg kan se, at de tager noter. Kemisi Kirsten. Tak for spørgsmålet, ja. De folkevalgte og de forhold, der er gældende her i Sydgrønland, der kan vi jo se, at der er mange ting, der står stille i status quo. I forbindelse med Kommune-Kujalleq og arbejdspladser og mulighed for befolkningen og de enkelte har mulighed for at tage kurser, og de faglærte og deres bevillinger i forhold til deres arbejdsområde, så er der stor mangel på information og oplysning, og herunder også børnefamilier, og især forældrene, at de skal tage et medansvar, således at de ved, hvor de skal henvende sig. Ja, en af de første ting, vi skal opnå, det er, at forældrene selv kan sørge for deres børn. Et sundt liv, et trygt liv, et medansvar, uanset om vi er i kommunen, eller om vi er en del af kommunen. Og i forhold til kommunens planer, så har vi også store målsætninger, som vi også har opnået. Steder, hvor børnene kan henvende sig. Tidlig indsats. Det er utrolig vigtigt, at det er de områder, vi skal styrke og fortsat styrke. Heldigvis så har vi også i Kommune-Kujalleq set en tendens til, at vi begynder også at stå bedre. For eksempel i 2017, så har der været 228 millioner kroner, 255 millioner i forhold til de områder. Ja, men vi har flere og flere midler til at gøre en indsats.
Og vi kan jo se i forhold til det budget, som vi har afsat, cirka 10 millioner i forbindelse med det budget, vi har sat, at de er så afsat og øremærket til børnenes områder. Og forældrene får også mere og mere råd til også at have børnene i institutioner, fordi at institutionspladserne kommer til at være billigere og billigere. Jamen, vi er også nødt til at kigge på, hvordan vi gør de her ting i realiteten. Ja, tak for spørgsmålet. Jeg er nødt til at sige, at det er desværre nødt til at være ærlig og sige, at det er hårde ord, men vi stagnerer her i Sydgrønland. Sådan er virkeligheden. De sidste 3 år, eller de sidste 4 år, så har vi set 4 chefer for det sociale område, og der har også været 3 fungerende socialchefer. Det er mange af de ting, der blot er symptomer på, at der er noget, der er rivravende galt, og befolkningen er også. Hvordan vil I gøre de her ting bedre? Jamen, tidlig indsats, det er nogle af de ting, at vi skal kigge på, og familiebehandlinger, behandlinger af misbrugere, således at de ressourcer, der skulle være ude at arbejde, som har svært ved at komme ud og arbejde med og løfte, jamen altså, har I ikke et medansvar for, at tingene bliver forbedret? Ja, selvfølgelig har vi da et medansvar, men når vi sidder i opposition, så er det meget svært altid at få fat i kernen i det, vi gerne vil opnå. Borgmesteren har været inde på, at vi har afsat nogle midler. Ja, men vi er også nødt til at kigge på, hvad det er for nogle kerner, der er kernen i de her problemer. Sociale områder og de sociale problemer, de bliver betragtet således, at vi desværre også ser en tendens til, at man cutter ned på antallet af ansatte inden for det sociale område. I år har vi for eksempel kigget på og set, at der har været 25 stillinger, der er blevet barberet ned i det sociale område. Men heldigvis er der inden for de sidste par år også en tendens til, at der er også fra dem, der har førersædet, at man afsætter flere midler, men de bliver spist op hurtigst muligt, fordi at der er så stort et behov. Jamen lad os gøre det til en kutyme, at det 10 millioner bliver afsat til det sociale område hvert år, ikke bare i år eller næste år. Ja, som jeg har været inde på, pengene er på vej tilbage, og jo flere penge der er i omsætning, og arbejdsløsheden er også dalende. Og så bare for et par år siden var det 14% arbejdsløshedsrate, og de senere år er det så 10% i forhold til arbejdsløsheden. Så vi kan jo også se, at der selvfølgelig er nogle områder i forhold til misbrug med øl og andet, med alkohol og andet. Så afsætter vi flere midler til misbrugsbehandling. Ja, hvorfor gør I ikke noget her og nu? Befolkningen har brug for, at der bliver gjort noget her og nu. Jamen, vi har oprettet familiecentre, vi har oprettet og en målsætning for at ansætte flere psykologer inden for familieområdet. Vi har afsat rigtig mange midler til, at det område skal løftes, og hvis vi skal afsætte flere midler de næste par år, så er vi også nødt til at kigge på, hvad det er for nogle kerner i de problemer, som vores børn bliver ved med at se dag ind og dag ud. Og jo mere energi du har til at se din egen situation, jo mere energi har du også for at gøre noget aktivt. Der er også kommunalbestyrelsesmedlemmer, der er medansvarlige. Jamen, der er 7 kommunalbestyrelsesmedlemmer, der er 5, der er i førersædet, og så 2 i oppositionen. Altså, det nogle af de udvalg, der også er, der er vi i mindretal, men stadigvæk får vi de ting og kerneområder igennem, så det er ikke antallet af medlemmerne, der tilhører den ene eller den anden part, der er afgørende.
Vi fra Dasut vil meget gerne give det til folket, altså forstå det således, at vi meget gerne vil arbejde for, at man bedre er rustet til at tage et arbejde og udføre et arbejde, for eksempel i forhold til udvikling af en familie, og hvordan man hjælper hinanden med at få et bedre familieliv. Og kernen i et godt familieliv, det ligger jo i, at det, som man siger i det danske sprog, men timerne kører. Ja, det der på dansk hedder familierådslagninger, de kører jo i dag, men de eksisterer, men det bliver ikke benyttet fuldt ud. Vi vil meget gerne gøre alt for at oprette sut, at de, der sidder og stille og ikke kan komme videre, bliver benyttet som en ressource. Der er en skævvridning i befolkningen. Hvordan får vi det? Jamen, altså, du har jo selv sagt, at der er 15 flere. Jamen, vi vil meget gerne bibeholde de ansatte. Og hvis vi skal have faglært ansatte, så er vi nødt til at kigge på nogle hjem og en god folkeskole og gode børneinstitutioner. De skal være med til at sikre, at de ansatte og de faglærte bliver her i vores kommune. Det vores ansvar er som en kommune, er, at vi har nogle sikre og trygge omgivelser for børnene, børneinstitutioner, skoler med mere. Ved sidste valg, så forsøgte vi at møde halvvejs, fordi vi kunne se, at der var et stort behov for, at det sociale område skulle løftes, og her havde vi allerede for 4 år siden en plan om, at der skulle afsættes flere midler, flere millioner hvert år, således at det kan implementeres i de områder, der skal løftes. Men her i Kommune Gujerslev, så har vi jo set, at der har været en anden stemning, der har været en anden tilslutning til nogle partier, men vi kan se, hvor mange utilfredse stemmer det har resulteret i. Der er flere og flere, der viser deres fælles utilfredshed ved at marchere rundt. Ja, men vi ser det ikke som, at det kan være korrekt, at vi kun kigger på én ting og kun fokuserer på det, og så ikke længere kan samarbejde på baggrund af et punkt. Det er uanset hvilket parti vi sidder i, om vi sidder i førersædet eller ej, så er vi nødt til at kunne mødes og have en dialog, og ikke stoppe op og gå væk fra forhandlingerne på grund af et punkt. Jamen, vi siger jo, at vi er en kommune, og vi skal udvikle det i et spor og på lige fod. Men der er 13, der er flyttet fra bygderne, og der er flere, der også er flyttet fra de større byer i Sydgrønland. Vi er jo nødt til at kigge på, at hvis du kun arbejder 1 time om dagen, så kan du altså ikke, det kan ikke betale sig for dig at arbejde. Selvfølgelig, vi er et liberalistisk parti. Er det så kun der, I kigger på de områder? Nej, men der er selvfølgelig også nogle områder, hvor mennesket er nødt til at tage et medansvar og selv have et ansvar for at være en del af resten af samfundet, og de skal have mulighed for at udvikle sig. Ganske stille, ganske kort får I mulighed for at svare på, hvordan gør vi det sociale område bedre. Hvis vi skal kunne dække de udgifter, vi har i forhold til erhvervslivet, så er vi nødt til at samarbejde med Innovation South Greenland. Hvis vi skal have en eller anden form for selvbærenhed, så er vi altså nødt til også at have et medansvar og være med til at udvikle det. Der er flere områder, og de 11 bygder, som vi har, mulighed for noget innovation. Der er noget byggeri, der er i gang, men desværre så er vi også nødt til at sige, at der også er nogle områder, vi er nødt til at løfte og gøre det bedre i.
Vi er inde på de sociale problemer. Hvordan gør vi service inden for det sociale område bedre? Hvordan løfter vi det? Vi føler ikke, at de byggeri, der er i gang med her, skal prioriteres multihal med mere, når der er så mange, der har sociale problemer og som har det dårligt i deres liv. Skal vi ikke prioritere dem? Det mener vi fra DASUT, at vi skal gøre, og det er det, vi vil gå hen og arbejde for. Nogle af de byggerier, der er på tegnebrættet, de kan jo først færdiggøres i løbet af en del år, men i forhold til børnene og beskytte netop de udsatte, der er vi nødt til at gøre det bedre. Ja, jeg er lige nødt til at komme med en korrektion til borgmesteren. Det er ikke på baggrund af et punkt, at dialogen er blevet smadret. Vi prøvede at finde et fælles fodslag, hvor vi kunne samarbejde, men det lykkedes ikke. Det er på tide nu her, at der i Kommunikøja slet bliver nogle ændringer, og det administrative, og den måde, vi har kørt det administrativt, efter at de store kommuner er blevet indført, det duer ikke. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at det fortsætter. Vi er nødt til at ændre det. Ja. Sydgrønland bliver jo anset for at være et spisekammer. Der er mulighed for, at der kan holdes høns og grøntsager med mere, men det er blevet ved snakken. Hvordan vil I være med til at udvikle det, så det bliver realiseret? Ja, først vil jeg sige, at de erhvervsliv, der kan videreudvikles, uanset om det er til havs eller til lands, så kan vi altså ikke påbegynde den mineaktivitet, der er påtænkt ved Kværnefjeldet. Det kan slet ikke hænge sammen. Og derudover, så vil jeg sige, i forhold til de koalitioner, der har været indtil videre, og i forhold til udpegningen af borgmestre, der har det vist sig, at der ikke har været nok udvikling. Jamen, der er så mange muligheder. Der er mulighed for at dyrke holde høns og dyr. Altså, der er rigtig mange, der gerne vil finde nogle muligheder for at videreudvikle netop de her områder, men der bliver spændt ben for den. Men på den anden side, så kan vi også se, at der er mulighed for en minkfarm, og der er rigtig mange penge, at der skal hentes. Men der kan vi jo godt se, at det ikke er realistisk, og derfor bliver det stoppet nu på baggrund af vores initiativ. Men vi kan jo se på tallene, at der er mindre og mindre foravlere, fordi der ikke er en udvikling inden for deres område. Og kommunen er også nødt til at være med til at videreudvikle netop de områder. For et får bliver til 100 på et år, og en gris kan blive til 200 på et år. Altså, der er rigtig mange muligheder. Jamen, hvis vi kommer ind på det, Gister, der siger, at der for eksempel er mulighed for at holde høns, og måske er det eneste, der har været inde og talt for, at det skulle lade sig gøre, og det har så ikke kunne lade sig gøre. Og hvad er så det næste skridt? Vi har været med til at oprette Innovation South Greenland, og derudover har vi været med til at arbejde for bedre boligforhold, erhvervsliv skal udvikles. Blandt andet med de forskellige projekter, der har der været 8 spændende projekter, der har kørt siden da, og ikke mindst 7 flere projekter, der er under udvikling, og det er 4 andre projekter, der også er under lup. Og det er ikke kun det, men der er også rigtig mange andre erhvervsudviklinger, der er muligheder for her i Sydgrønland, som vi slet ikke har været inde og kigge på og undersøge. Og derfor kan vi jo sige, at der fra 1. januar, de muligheder, der er i forhold til landbrug og dyrehold og havaktiviteter, der kan man sagtens udvikle Sydgrønland
Vi har Inuit, vi har Nigri AS, vi har Obernaviarsuk. Altså, hvorfor er det så, at I ikke har udviklet det? Jamen, det er jo derfor, vi har indført South Greenland, og derfor vi gerne vil bane vej for i forhold til krisehold. Så har vi altså også haft nogle rejser, men vi er nødt til at være ærlige og så sige, at der også er nødt til at være noget personale, der skal køre det. Men for 4 år siden, der var det jo nøjagtigt det samme ting, du sagde. Du sagde netop det samme for 4 år siden. Hvorfor er det så ikke blevet en realitet? Hvis udviklingen er en god udvikling, hvorfor er det så ikke lade sig gøre indtil videre? Innovation South Greenland er en mulighed for at videreudvikle netop de områder. Det er netop derfor, vi har fået det op at køre, således at vi kan udvikle det, og sådan at det fradraget kan være med til at spytte nogle penge ind i kassen. Vi vil gerne kigge på for eksempel de forandringer, der også vil være i forhold til CO2 i Kommunikujalluq, så er vi også nødt til at kigge på, og det er også en del af vores program. Hvis vi tænker på Qaqortoq, så der er jo vandforsyning, bæredygtig vandforsyning. Vi er nødt til at kigge på alt, hvad der ikke er bæredygtigt. Vi kunne kigge på måske et drivhus, og der kunne vi jo kigge på nogle muligheder, der kunne videreudvikles også i forhold til erhvervslivet. Alle fabrikkerne er lukket i visse områder. Dem vil vi meget gerne samarbejde med for at få det op og køre igen. Der er flere år i Slutuba, der er alle vinduerne smadret, og det kører. Der er ingen fabrikker, der kører. Det er beskæmmende. Hvordan vil I så gøre, at det kommer op og køre igen? Altså i forhold til Qasigiannguit, der er der nogle projekter, der er mest udfordrende, men der kan vi jo prøve at se på, om ikke vi kan samarbejde med departementet. Hvorfor har I ikke kæmpet for dem? Vi har selvfølgelig kæmpet for, at det kommer op og køre, men vi vil ikke blot stoppe op og smide håndklæden i ringen, så vi vil arbejde for det. Også i forhold til fiskeriet, hvad vil I gøre for, at det her kommer til at udvikle sig? I oliefiskeri, der er vi nødt til at give dem mulighed for, at de får mulighed for at få nogle større fartøjer, sådan så at de kan være ude og fiske hele året. Er det så kommunen, der skal spytte nogle penge ind? Ja, hvis det er nødvendigt, ja, så spytter vi nogle penge på i det område, og det er regi således, at det er netop dem, der arbejder året rundt, uanset hvordan vejret er. De er med til at skabe arbejdspladser, og de kommer også til at være med til at kunne skabe arbejdspladser. Lige nu er torskebestanden tilbage i store mængder, og derfor skal vi også udnytte det. Gister P. Isaksen, hvordan skal vi udvikle fiskeriet? Ja. Ja, det er korrekt. Der går alt for lang tid, før vi når de fælles målsætninger, vi sætter os. Hvis vi kigger på fiskeriet, og hvis vi ser på erhvervslivet, Innovation South Greenland er det område, som er en del af de trin, der skal tages for at videreudvikle erhvervet. Hvis det er, at man skal sidde med fiskeriet, så er vi også nødt til at vide en langtidsplanlægning, der siger, at de næste 2 til 3 år, der er vi nødt til at have en planlægning. Det er altså ikke rigtig et godt erhverv at have, hvis ikke man ved, hvor meget man kan indhandle i løbet af næste år. Der skal være en langtidsplanlægning. Er der sødt, hvad vil I gøre for fiskeriet? Vi kan prøve at kigge på, hvad det er for nogle områder, hvor der ikke er mulighed for indlanding. Og hvis ikke der er indhandlingspligt, så er vi også nødt til at kigge på, hvor vi kan videreudvikle det. Det er nogle af de ting, som vi også meget gerne vil kæmpe for og arbejde for. Det kan være nogle af de baner, der skal udvikles, således at der også er noget personale, der kan videreudvikles i samarbejde med Majorjak for eksempel.
Hvordan skal det kunne være rentabelt at have forhold? Altså, hvis vi skal snakke om rentabilitet, så er vi også nødt til at kigge på de landbrug, der alle vegne i hele verden er der tilskud. Så det vil sige, at alt skal køre på tilskud fra det offentlige. Nej, selvfølgelig skal det blive mere og mere rentabelt at have forhold og nogle erhverv. Uanset hvad, så er vi nødt til at erkende, at der bliver nødt til at være noget tilskud til at starte med, noget fødselshjælp. Sådan er det i forhold til landbrug og dyrehold. Hvornår skal det så blive rentabelt? Jamen, der er her blot tale om, hvornår kommunen har vilje til at være med til at arbejde sammen med erhvervslivet og de private for at gøre det mere rentabelt. Det kommer bare an på, hvornår og hvordan vi vil være med til at åbne nogle muligheder for, at det bliver rentabelt, også i forhold til de områder. I 2017, i januar, samarbejdede kommunen med Foreningen for Forhold og de tiltag, der er målsat i samarbejde med de to områder, de er nu i gang sat nu her i 2021. De er blot lige startet, og de målsætninger, når vi har så mange muligheder her ved at samarbejde og hjælpe hinanden. De 4 områder, som jeg har været inde på, som kommunen ikke har under deres ansvar, det er Inatsisartut og Naalakkersuisut, og i samarbejde med dem, at der er 9 målsætninger, som vi skal samarbejde omkring, således at de mennesker og de personer, som har vilje og styrke til at gå i gang med de her projekter, jamen kan man så ikke kigge på det og vente om og sige, at I har siddet stille og ikke har været aktive nok til at få det igennem. Jamen uanset hvem der sidder i kommunen, så er vi også nødt til at have en bedre dialog og bedre samarbejde med selvstyret. Jeg ved ikke, hvor mange år vi har siddet og ventet på de projekter, der har været i gangværende nu, uden at vi har kunnet starte og trykke på startknappen. Der er derfor utrolig vigtigt, at vi har Innovation South Greenland. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg skal gentage det. De, der har viljen til at videreudvikle forholdet med mere, og i forhold til spisekammer, mulighederne der i forhold til, at vi kan blive mere selvbærende på kød med mere. Vi kunne, hvis vi ville og fik muligheden for det, at forsyne hele kysten, i stedet for, at vi har så meget import udefra. I Sikirsen, hvis vi tænker på KNAPK, så skal vi selvfølgelig også have et samarbejde med de her og departementet for fiskeri, at der er jo 5 ansvarsområder, som er gældende for 5 erhvervsområder. Det er måske første gang, det nogensinde har ladet sig gøre, at de så er blevet spredt ud til resten af kysten, men vi kan ikke komme udenom, at der skal være en offentlig myndighed, der har det overordnede ansvar, men vi kan udvikle det således, at der kommer til at være et samarbejde. Udvikling af turisme. I forhold til turismen og udviklingen af erhvervsområdet, hvad er det for nogle områder, I forestiller jer, at der skal være som målsætninger? Jeg kan se, at I alle sammen er i gang med at notere. Tiden går. Gista? Det sidste, som kommunen var inde og godkende, det var fælles modsætning i forhold til turismen og udvikling. Der er rigtig gode muligheder og uddannelse af de lokale med årlige målsætninger. For eksempel i forhold til guide. Uddannelsen inden for guide. Hvordan vil I så gøre det bedre? Jamen, nu skal jeg gentage det endnu en gang. Hvis vi har en
udviklingen i økonomien kommer der også flere og flere aktive, der vil være med. Jamen, hvordan vil I aktivere de personer, der så er her? Jamen, altså de personer, som er aktive og som meget gerne vil være med til at videreudvikle hotelovernatning og udvikling af det. Der er begyndt at være folk udefra, som meget gerne vil være med til at etablere overnatningsmuligheder. Men alle de her planlægninger i forhold til turisme og udvikling herunder, så hvis ikke vi har en lufthavn, så kan vi altså heller ikke være med til at videreudvikle det. Men Inuit Ataqatigiit har været inde og sagt, nej, vi vil ikke have en vi vil ikke have en lufthavn. Jamen, altså, skal I så bare sidde og vente på, at lufthavnen bliver etableret, eller hvad? Det skal være en sammenhængende infrastruktur i hele landet. Vi har fået en samfundsanalyse, en samfundsøkonomisk analyse, gennemført en rapport, der viser, at det er Inatsisartut har allerede besluttet, at i 2024, der skal vi have en lufthavn. For hvis ikke vi har det i 2024, så er vi nødt til at betale flere penge i forhold til serviceaftaler i fremtiden. Så vi kan ikke bare sige, at vi vil gerne have de her, men så være med til at bremse en eventuel udvikling. Det er utrolig vigtigt, at vi også taler sandt, når vi sendes live langs hele kysten. Det er overhovedet ikke korrekt, at vi har stemt nej til en lufthavn. Jeg beklager, borgmester, hvis det er, at du har misforstået. Vi skal nok tage en snak efter det her, men altså, vi vil meget gerne være med til at sige, at det passer altså ikke, at vi ikke har været med til at ville arbejde for en lufthavn. Det vi har sagt, det er, at vi skal passe på med udviklingen i forhold til lufthavne, sådan så at vi ikke bliver bebyrdet i forhold til en eventuel lufthavnsudvikling langs hele kysten. Der er allerede flere millioner i underskud allerede før de overhovedet er blevet færdiggjort. Det er det, vi siger, at vi skal være økonomisk ansvarlige. Jamen altså, hvad så med? Hvorfor er I så ikke med til at støtte, at der skal være en lufthavn i Sydgrønland? Hvorfor støtter du ikke omkring det? Har du også misforstået mig? Nej, overhovedet. Har du også misforstået mig? Jeg støtter fuldt ud omkring, at der skal være en lufthavn i Sydgrønland. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg ikke har støttet op omkring en lufthavn. Jeg har været en af de første, der har været med til at sige, at vi skal have en lufthavn. Nu, hvis der er nogen, der har misforstået, så vil jeg igen gentage det. Jeg har aldrig nogensinde været imod en lufthavn. Det vil jeg gerne understrege en gang for alle. Ja, Esa Kirsten. Alle ved, at det skulle have været inde og stemt for en lufthavn. Og derfor har vi også et ønske om, at man ikke længere udskyder etableringen af en lufthavn. Det vil vi slet ikke være med til. Det vil, altså i forhold til turismen, hvad er jeres planer, hvad er jeres målsætning? Og hvis vi tænker bare på Nanuqtalik, så er der et stykke jord, et område, som er øremærket til nogle helt bestemte ting, og dem vil vi gerne åbne op for, således at der kan udvikles nogle turismeudviklinger. Vi har allerede været inde og henvendt os til Inatsisartut-området og sagt, at de 100 meters begrænsninger i forhold til aktiviteter, det skal ændres. Det er utrolig vigtigt, at vi også kommer ind og taler om sjældne jordarter. Skal der være min aktivitet med sjældne jordarter, med en
Ja, men vi skal jo være ærlige her, og vi er nødt til at kigge på, at i Inatsisartut, der har der været et parti, der har stemt blankt i forhold til lufthavne. Her kan vi jo se, hvordan tingene har foregået. Vi kan se på forsiden her, hvordan tingene har foregået i sin tid, altså i forhold til mine aktiviteter, så var der i 2007 et flertal, der ville have mine aktiviteter, undersøgelser af eventuelle mine aktiviteter, og senere så var der også et IA-koalition, som var med til at sige noget andet, og jeg vil ikke være med til at sige, at man ikke vil være med til uranholdige mineaktiviteter. Så er jeg nødt til at kigge tilbage og kigge på, hvem det var, der var med til at indføre, at der var mulighed for, at der kunne være en mineaktivitet i forhold til også i uranholdige mineaktiviteter og undersøgelser af disse. Vi er alle sammen beskyttet af det her lovgrundlag. Alle er beskyttet af de lovgrundlag. Og hvis det var, at det var farligt for udviklingen, eller hvis det var farligt for omgivelserne, for personerne, for menneskene, for faunaen, for dyrhold, så vil man ikke være med til, at der skal undersøges i forhold til mineaktiviteter. Der står her nogle helt bestemte paragrafer, for eksempel i paragraf 1 står der, hvor vi er beskyttet. Hvis ikke det er farligt med en mineaktivitet eller undersøgelse af mineaktivitet, så vil vi selvfølgelig ikke være med til det. Vi er alle sammen beskyttet af netop lovgivningen. Jesse Kirsten, ja, vi vil meget gerne være med til en eventuel mineaktivitet, men vi siger nej til uran. Ja, endnu er der ret blevet nævnt, at vi vil være med til noget efterforskning. At vi har sagt ja. Jamen, det har vi været med til, fordi hvis man har været med til en uran-efterforskning, eller en mine-efterforskning, så er det ikke ensbetydende med, at man siger ja til uran. Jamen, det er jo nøglen til, at man også er indtil, der er ikke nogen, der har givet en tilladelse til en mineaktivitet. Jamen, der er en forundersøgelse for at undersøge, hvad der er netop i den bjerg. Og de bjerge, der er. Og nu er der nogle undersøgelser, der har vist, at vi har fra Inuit Ataqatigiit forstået, at uanset hvordan man siger, og sidder med en paragraf i hånden og rækker den op i vejret og siger, at det, hvad der er farligt, ikke er farligt. Altså, der er for meget uran i den bjergområde til, at det er forsvarligt. Ja, men altså, Maurits Carlsen sad stod her i dag for at proklamere og sagde, at det er befolkningen, der skal spørges. Der skal være en folkeafstemning. Skal der være en mineaktivitet, ja eller nej? Altså, der var nogle siumutter i går, der også stod her i går og sagde, at de heller ikke vil være med til en uranmine. Og her står den samme siumut-gruppe og borgmesteren, at vedkommende så er med til en uranmineaktivitet. Altså, vi vil slet ikke være med til en uranmineaktivitet. Vi siger nej til uran. Inuit Ataqatigiit, de har deres stemme går til et nej til uran. Og hvis der er uran i den mineaktivitet, der her taler om her i området, så er det nej til en mineaktivitet. Skal der være en folkeafstemning? Atassut har altid været det centrale i Atassuts politik er, at mennesker skal være i centrum. Men vi siger også nej til uran. Så kort kan vi sige det. Skal der være folkeafstemning? Skal der være? Der er ikke nogen, der skal sige nogle ting og citere mig for noget, jeg ikke har sagt. Der står i lovgivningen, at hvis det er farligt for omgivelserne og mennesket, så siger vi nej. Sarah Olsvig var i sin tid på daværende koalition på vegne af IA også. En af de profiler, der var ude at sige, at hvis der er uranholdige
mineraler, så vil vi ikke have en mineaktivitet. Hvorfor skal vi så? Det er jo fuldstændig respektløst at sige sådan nogle ting. Altså, hvorfor skal vi så have en folkeafstemning, hvis vi allerede har været ude og sagt, at man er imod enhver mineaktivitet? Altså, vi har en lovgivning, der beskytter miljøet og mennesket. Der er over 400 unge mennesker, 420 unge mennesker, der er arbejdsløse i Sydgrønland. Eller, der er 420 personer, der er arbejdsledige. Hvis vi kigger på VVM og VSB, så er kravene så strenge, at man ikke engang må ryge en cigaret der, hvor der er efterforskning nu. Hvis det er kravet, at man ikke skal være cigaretryger, hvor mange kan altså arbejde overhovedet i det hele taget i den mine? Det er næsten komisk at tænke på. Det er meget, meget få, der kommer til at arbejde som de lokale. Altså i forhold til arbejdsledige, hvordan vil I så gøre, at de kommer ned fra de 420? Hvad skal de så arbejde med? Der er rigtig mange, der kan arbejde med mange ting. Dyrehold, fiskeri, turisme, det er det, vi skal fremme her i Sydgrønland. Jamen, det er jo netop de områder, der kommer til at køre i 100 år i fremtiden, og ikke bare 37 år, hvis det er en mineaktivitet, der skal påbegyndes. Arbejdsledigheden er dalende, og hvis mineaktiviteten kommer op og kører, så er det sat til, at der skal være 150 lokale, der kommer til at arbejde i netop mineområdet. Og heldigvis har vi været med til at lave nogle IBA, der sikrer, at de lokale også får nogle arbejdspladser. Og det har vi selvfølgelig også her, alle her, der står her som repræsentanter fra de forskellige partier. Det kan vi jo heldigvis være uenige om, og andre gange kan vi være enige om nogle ting. Altså, hvordan vil I så gøre det bedre for de arbejdsløse at finde et job? Hvad vil I så gøre, hvis minen ikke bliver åbnet? Vi har rigtig mange andre muligheder for også at undersøge andre mineaktiviteter, sådan så det også kan resultere i varige arbejdspladser. Hvad vil I gøre, hvis minen ikke bliver åbnet? Den valgperiode, der har været fra 2017 til 2021, er der 14 millioner kroner i overskud, der kan benyttes til de andre områder, hvor man kan aktivere arbejdsledige. Altså det er personer, der selv ved, hvad det er for nogle ting, de har brug for. Vi behøver ikke at vente så længe, før vi prøver at finde nogle løsninger på, hvordan vi kommer til at mindske arbejdsledigheden. Hvordan med sjældne jordarter og uranholdige mineaktiviteter? Det er noget, der kommer til at blive diskuteret ret meget, også i forhold til Inatsisartut. Så vi går videre til næste emne. Hvordan kan det være, at der i 2020 til 2021 er 15 personer, der er flyttet fra Sydgrønland, og der er flere, der også er mange, der er flyttet fra Sydgrønland. Hvad er det, der gør, at folk de ser ud til at flytte bort fra Sydgrønland? Sidste år var der mere end 30, der flyttede tilbage eller flyttede til Sydgrønland, så det tallene viser også, at det faktisk går
fremad. Vi har brug for bedre folkeskoler, vi har brug for bedre familieforhold, vi har brug for bedre børneinstitutioner. Vi har gjort en indsats for, at folkeskolen opnår bedre resultater blandt folkeskoleafgangselever. Det er utrolig vigtigt, at vi alle sammen har et medansvar. Vi alle sammen yder en indsats. Det er ikke kun kommunens ansvar. Det er utrolig vigtigt, at de lokale også er med til at løfte, og de er med til at ligesom at tage et medansvar. Vi har alle et medansvar. Der er rigtig mange måder at gøre det her bedre. Samtlige kommunalbestyrelsesmedlemmer, vi har været med til at godkende lige netop den her, som er målsætningen for Kommune Sydgrønland de næste mange år. Uanset om det er bygdebefolkningen eller de større byer i Sydgrønland, så er det utrolig vigtigt, at de ved, hvad det er for nogle målsætninger, som kommunalbestyrelsen har været enige om at opnå. Stina? Undskyld. Jeg har hørt dig ikke. Jeg forstår dig ikke. Hvorfor er der så få, der flytter til Sydgrønland? Det er utrolig ærgerligt at se, at der er rigtig mange mennesker, der er flyttet væk fra Sydgrønland. Men altså, der er selvfølgelig en forklaring. Altså, de unge mennesker, når de tager afsted til de større byer, så er der flere aktiviteter, så er der flere fritidsmuligheder, café, svømmehal, sportsaktiviteter. Så viser det sig jo, at de måske ikke har så meget lyst til at tage hjem igen. Så blot for 10 år siden, så har Sydgrønland været en af de mest aktive inden for sportsaktiviteter. Kort 33 for eksempel, dem savner vi rigtig meget. Altså, ja, som jeg sagde tidligere, så vil jeg gerne sige det igen. Altså, vi i kommunen er vi nødt til at gøre tingene anderledes. Vi er nødt til at ændre på de ting. Vi er nødt til at stile frem imod, at der er en udvikling. Alt, hvad der kan udvikles, skal have mulighed for at udvikles. Og således, at det er mennesket, der er med til at ligesom at køre slæden fremad. Vi er nødt til at tænke på, at de unge mennesker, med mindre de tager i værtshus, eller er til en eller anden sportsgren, så har de ikke så mange andre muligheder. Vi er nødt til at tænke på, at vi er nødt til at etablere andre aktiviteter uden for arbejdstiden. Ezekielsen, ja, vi er også nødt til at kigge på skatteprocenten. Den er på 44%, og selvfølgelig også personfradrag. Det kan man måske gå ind og kigge på, at den kan nedsættes. Det er jo nogle af de ting, der kan laves nogle aftaler med, eller i hvert fald nogle dialoger med naalakkersuisut og departementerne. Nogle af de ting, vi også skal kigge på, det er ansættelsesforhold og i forhold til boligforhold. Altså de personer, der kommer og arbejder her og bliver ansat, de er ikke tilfredse med de boligforhold, vi kan tilbyde dem. Men nu er vi begyndt at begynde at bygge på nogle personalbygninger. De 3 bygninger, der er i gang nu, men det kan vi gøre meget hurtigere, sådan så vi også kan få de stagnerende antal af personer, der bor her, til at stoppe. Gister P. Isaksen, ja, der er rekordmange, der flytter til Sydgrønland, og der er også rigtig mange, der kommer og være med til at bygge for eksempel nye bygninger. Der er rigtig mange, der ytrer, at de er glade for at komme her og bo og arbejde sammen med os. Igen, vi 3 partier, som er repræsenteret her i dag, vi står her sammen, og vi har været med til at godkende nogle målsætninger i forhold til nogle kulturcentre, der skal etableres. Der er også en del, der er uddannede, som skal have nogle aktiviteter, frivillige initiativer, der bliver flere og flere. Så derfor, hvad er det for nogle områder, Jamen, hvis vi kigger her og nu, der er rigtig mange boliger, der er ikke nogen, der bor i. På grund af corona er der rigtig mange mennesker, der passer på.
Der er her i Kommune Kujalleq er der rigtig mange boliger, der ikke er lejere til. Jamen altså, hvis vi tænker på, at i forhold til boliger, jamen så er der faktisk nogle boliger, vi har været nødt til at lukke ned i forhold til nogle forhold, der er gældende. Altså, vi kan ikke bare blive ved med at stemple det hele og så sige, at alt ser sort ud. Altså, nu er vi i gang med at begynde at etablere kollegier, og vi er nødt til at kigge på, at vi selvfølgelig er helt korrekt, at vi er bagud i forhold til boligbyggeri, nogle sunde boligbyggerier, men initiativerne er i gangsat. Man kan ikke bare sige, at der overhovedet ikke er sket noget, at vi slet ikke har arbejdet. Men Inuit Ataqatigiit har også selv, heldigvis har de også har været med til at samarbejde med os og sagt, at vi skal have i gangsat nogle af de her ting. Jeg er da utroligt taknemmelig for, at Inuit Ataqatigiit også har været med til at sige ja til, at vi også skal have nogle initiativer, der skal op og køre. Altså nu siger du, at du savner K33. Det lyder som om, at de lokale slet ikke er aktive. Jamen, I har et overskud på 14 millioner. Hvad er det, der skal til? Hvis de kommunale ansatte ikke har nok at arbejde med, så er det jo ikke så meget, de kan give videre, og vi er også nødt til at kigge på de udgifter, vi har til det administrative. Det er nødt til at blive ændret, sådan så at vi kan udvikle det på en anden måde, end vi har gjort hidtil, som åbenbart ikke virker. For eksempel er Baludok. Der er rigtig mange unge, der lever af at være fiskere. Mange af dem, de bor hos deres forældre. I forhold til boligbyggeri, så har vi en pulje, der ikke er blevet benyttet. Der er brug for nogle forslag til, og der er også brug for nogle oplysninger i forhold til borgerne. Hvis vi kigger på kommunens hjemmeside, der kan man se, at der kun er 13 kommunalbestyrelsesmedlemmer. Det er det, vi kan se på hjemmesiden. Vi er nødt til at have ændret på den mangel på information til borgerne. Hvordan kan vi få Sydgrønlands beboere op af stolen? Så Kommune Kujalleq kan være med til at afsætte nogle midler i forhold til sporten. På en eller anden måde, så kan vi også være med til at give incitament til, at man også kommer til at være mere aktiv i forhold til de områder, der skal styrkes. Vi har snakket med Susanne Lynge i forhold til mit navn er Susanne Lynge. Min mand og jeg har 6 børn. Min mand er privat erhvervsdrivende. Han har en taxa her. Der søger vi altid alle mulige sunde aktiviteter. Der er også brug for sunde aktiviteter for børn og unge. Vi kan ikke bare sidde og vente på de offentlige. Jeg har i mange år været træner for børn og unge, og det har resulteret i, at jeg og min mand, vi har været rigtig glade for fysisk aktivitet. Især i forhold til fodbold, der har vi været meget aktive, og vi støtter meget op omkring de sportslige aktiviteter, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi alle sammen er med til at give vores indsats, således at især børnene opnår nogle gode resultater, sådan så de også har et sundt levevis. Så tænk jer godt om at have et godt valg. Hvordan kan kommunen samarbejde med de frivillige initiativer? Jeg kom vist lidt tidligt ind på det. Det var netop det, jeg prøvede lige for et kort øjeblik siden, at det er utrolig vigtigt, at vi har frivillige hænder. Vi har frivillige familier, der også er med til at have nogle aktiviteter, som alle kan være med til at deltage i.
Og ikke kun, jeg vil ikke kun fokusere på noget finansiering, men man kunne måske også kigge på, om ikke vi så fra kommunen kan give sådan en mindre belønning, sådan en opmuntringspris af en eller anden art. Det vil vi meget gerne være med til at kigge på fra Adasut, Gister P. Isaksen. Frivillige har en uvurderlig værdi. Vi er også nødt til at sige tusind tak til alle, der er med til at få adventure race og maratonløb kan komme op og køre på frivillige og aktiviteter og de, der er med til at bane vej for de unge, og især børn, kan have en sund levevis. Så det vil Kommune også være med til, og dermed samarbejde med fonde for at etablere mere moderne sportshaller med mere, men på grund af corona, så har der været nogle repræsentanter, der skulle have været her og besøge os. Det er ikke standset, men det er blot udsat på grund af corona. Men de ældre vil også meget gerne være aktivt med til, at der er nogle aktiviteter. Altså sportshaller skal ikke kun være et sted, hvor man dyrker sport, men tusind tak, fordi at I har alle de frivillige indsatser og alle de frivillige hænder derude, og også gør deres indsats. Tusind tak. Uden jer vil det ikke kunne lade sig gøre. Ja, tusind tak, Susanne, for dit indlæg. Der har været rigtig mange frivillige. For mange år siden var der endnu flere, der havde et ønske om at være frivillige og gøre en indsats. Og det har været på retur, men her de seneste par år er det begyndt at blomstre lidt op igen med en frivillighedsindsats. Hvad vil I gøre? Nogle af de ting, at der er mangel på, det er bygninger. Foreningerne, altså, så du er enig med den person herovre? Ja. Ja, vi har brug for nogle lokaliteter, hvor de først skal betale for husleje for at have nogle aktiviteter. Hvem vil I have som borgmester? Det er det sidste emne, vi kan nå i dag. Vi er åbne over for alt, og det kommer selvfølgelig helt an på, hvem befolkningen stemmer på. Vi fra Adasut vil meget gerne have en borgmester. Hvem? Det bliver jeg, undertegnet. Jeg vil gerne være borgmester på vegne af Adasut. Gister P. Isaksen. Som alle ved, så har Siumut en uskreven regel, at der, hvor der er flest stemmer, og den, der ender med flest personlige stemmer, bliver udnævnt. Og det er det samme her i kommunen, det samme i forhold til de aktiviteter og de ting, vi har fået til at blomstre. Det er helt op til befolkningen, hvem de vil have som borgmester. Vi er 20 kandidater fra byer og bygder. Alle er velkvalificerede. Det er folket selv, der skal afgøre, hvem de vil have som borgmester. Hvem vil I udpege? Jeg står gerne klar til at blive borgmester i fremtiden. Gister P. Isaksen, enhver, der er med til at arbejde for befolkning og landet, vores land, og hvis man står frem, så er vi også nødt til at være klar til at tage et ansvar, og jeg er også med til at tage medansvar og tage et ansvar. Det, jeg har opnået indtil videre, alle de ting, jeg har været med til at udvikle, det er jeg klar til at tage igen og videreudvikle det. Ja, det var så dagens debat i dag, her i eftermiddag. Tak til alle deltagerne, tak til alle, og tak til seerne, og tak til de, der lytter med, og godt kommunevalg. Vi vender tilbage fra Sisimiut på tirsdag kl. 20.00. Der har vi debat, og tusind tak, fordi I lytter med, og tak, fordi I så med.